Det er først i 1930'erne, at dokumentarfilmen får navn af at være dokumentarfilm. Det skyldes især den engelske filmskaber og filmdebattør John Grierson. Grierson kalder dokumentarfilmen for en kreativ behandling af virkeligheden. Her fortæller John Grierson om hvad han mener om dokumentar. Den sande dokumentarfilm er socialt og pædagogisk orienteret. Den vil vise mennesker i deres miljøer. Mennesker, når de arbejder. Den sande dokumentarfilm er humanistisk og har altså som mål at vise virkeligheden, mener John Grierson. Canadieren Robert Flatty er den første store dokumentarist. Han lader sig inspirere af det eksotiske miljø. Filmen Nanook fra 1921 er den første og bedste af hans film. Den danske filminstruktør Theodor Christiansen lavede også en smuk og velkomponeret dokumentarfilm kaldet Her er banerne fra 1948. Det er en dokumentarfilm, der skulle vise og skabe en interesse omkring Frederiциas banegård. Den tyske filminstruktør Leni Riefenstahl lavede i 1938 filmen Olympia. Dokumentarfilmen var visuelt flot, men ideologisk dybt problematisk. Dokumentarfilmen foregik i Berlin og omhandlede Olympiaden i 1936. Dokumentarfilmen kommer i løbet af 1990'erne under stærk forandring. Objektivitet, rapportage og journalistisk professionalisme tillægges ikke længere samme værdi som tidligere. Man kan se gennem filmen Family fra 2001, at dokumentargenren har ændret sig. Selviscenesættelse, klippeteknik, dramaturgien bliver alt sammen lånt fra spillefilmens værktøjskasse.